thirsty og stuffed. Jeg bliver ved med at være fucking stuffed. Men er der også en bug med den der bil der? Hvad for en bil? Jeg ved ikke, om den stadig er der, men så kan du, den kan køre under vandet. Åh. Den der bil, den eneste bil, der er i spillet. Det skal vi have. Vi skal have en bil, og så skal vi køre over. Det er det, de plejer at gøre. Men det er problemet, at nogle gange kan du ikke finde ud af, at nogle gange kan man komme op på øen. Så er det bare fast under vandet. Vi skal helt sikkert køre over så under vandet. Hvis vi på et tidspunkt en dag nogensinde får en bil. Ja. Lad os lige sikre det, og så lave bål et eller andet sted inde i fængslet. Ja. Hvad er det her for? Det er de nye barakker, det her der? Ja. Yeah. Ja, jeg kan simpelthen spørge om våben med. Der er våben i den her. Der er en eller anden CR-527 karabin. Den lyder nederen. Jeg skyder med SQS armor. Ja, SQS engang. Og den skal bruge Mac. Hvor mange kan der være i? 5 skud, tror jeg. SQS'en skulle da bedre, mand. Crossing the bridge. Vi er så færdige nu. Okay. Jeg kan bare mærke, det er stort, det her fængsel. Mange steder vi kan være. Pistol suppressor. Er du allerede inde? Ja. Jeg løb lige ind til venstre. Ja. Der må være sådan en stor fængselsgård eller sådan et eller andet sted. Ja, den er herovre. På den anden side der. Den er så syg, mand. Hvordan skifter jeg fire mode på den? Det kan du ikke. Det er, er den fuld auto, eller? Ja. Så er det bare tap shoot, eller? Eller spray. Ja. Oh, den er så syg. Got the AK, man. Det var godt, vi tog til fængslet. Okay, fireplace kit. Så smider jeg bare firewood i. Hvad? Attach firewood, there we go. Så tænder du, eller skal jeg bare tænde? Jeg har ikke tændt stikker, så jeg skal søge sådan noget at drikke. Er der egentlig ikke en madrum lige overfor? Nej. Ignite by match. Kom nu. Åh, så er der ild i, mand. Ja, det kan jeg altså se igennem væggene. Ja. Så skal jeg bare min AK op i hånden igen. There we go. Ah. Der står ikke noget om, at jeg får det varmere. Jeg har C-shot herovre, der er pistol. En hvad? C-shot pistol. C-shot 75. Vi skal have max armor til de der pistoler der. Ja. Jeg skal søge på noget drik. Åh, det er lidt at finde håndjern over i hvert fald. Ja, sindssygt, mand. Jeg har et sæt håndjern og to gange gaffatape. Jeg tænker, det er meget passende. Så den eneste ulempe ved at have to åbne, det er hver gang jeg æder noget eller bruger stiger eller sådan noget, så skal jeg smide det ind på jorden. Er det ikke netting det der? Jo, der er netting her. Er det lige spawnet eller? Hvordan ligger den? Kan jeg se? Nå, er det der. Hvad, kan jeg smide det på min burlap sack? Jeg tror, det er lige over. Det er noget, du skal, de der burlap sacks der. Det ligger der.
Jeg tror, du skal skære dem op og lave dem om til sådan nogle burlap strips. Så vi har burlap strips og netting. Jo. Nå, nu har jeg svært netting. Nå, det er jo der. Jeg prøver lige at skære en burlap sack med op. Craft ghillie hood eller craft gun wrap? Gun wrap. Det er den fedeste. Nu prøver vi den. Prøv lige at se min S-quest nu. Prøv lige. Er der noget med, at du kan male det der sort? Så det ser fedt ud. Ja, det skal vi have gjort, mand. Men vi skal have flere burlap. Sådan en burlap sack gav en strip. Ja. Okay, nu tager jeg det der netting med der. Det fylder helvedes til, mand. Ja. Skal jeg nogensinde få... Jesus Christ, mand. Hvor er der en pistol her? 911 med skud, er det din? Jeg har en 1911, men den lægger med inventory. Okay, jeg tager lige den her og lægger over mit chest holster så i stedet for macroven. Skal vi gøre det? Jo. Yep. Det er ikke helt hvor højt op man skal skyde. Vi skyder ej. Så tror jeg, den kommer tættere på her, så bliver det sådan mere rødt. Det er nok set federe, hvis det var nat. Ja. Vi skulle skudt den af inde i byen. Der havde folk ikke fattet, hvad fanden det var at lede hen til den, så vi skudt den der. Bum. Lidt ambivalent fornemmelse, men men fedt. Fedt, fedt. Vi skal hen tjekke de der både til højre der først. Ja. Slå op til fyrtårn og lave et bål. Og så løbe ned i Kamenka og finde bil. Hvis der er en. Selvfølgelig er der en bil. Selvfølgelig er der det. Selvfølgelig er der en bil, mand. Hvis jeg også finder sådan en malerdås. Ja. Jeg er her kold, mand. I'm shaking og alt muligt. Jeg er faktisk lige begyndt at blive kold nu. Jeg er engang, der står ikke engang kold. Der står bare en køl af. Total Navy Seals. Lad os se hvor meget fryser han. Det ryster ikke så meget. Skal vi ikke lave armbind af den der orange raincoat i stedet for? Fordi det bliver så damage altid. Armbands der? Ja. Okay. Kan jeg ikke reparere dem? Nej. Det er fedest med røde armbands, men det orange her må gå. Og så tager jeg sådan en raincoat på i stedet for. Sådan en sår en. Mig? Ja. Tror du den er federe end den her bomber jacket? Mhm. Hvorfor? Tænker bare, den er vandtæt og sort. Ja, meget federe. Meget federe. Og det orange armbånd passer også bedre til. Alright. Jeg skal også finde sig en jakke. Der er masser over på øen. Øj, hold da en zombie. Chok. Jamen den løber den motorvej også. Player. Yes. På vej op mod fyrtårnet. På vej op mod fyrtårnet. Han har våben. På bakken der, kan du se ham? Checker. Han løber sam, nu. Væk sam, for sam, os. Sam. Væk for os. Han går i stilling klar til at skyde nu, tror jeg. Kom med cover. Har vi plus på ham? Nej. Og jeg ser ham. Han kigger på os. Ja. Prøv at tage mig skyde på ham. Vent lidt. Jeg har ikke lige plus på ham nemlig. Jeg var der. Se ham. Han står lige til højre ved en busk. Ja, han peeker væk nu, ikke? Jo, tror han er hvad? Jeg tænker lidt, er han alene ham der? Det tror jeg. Men spørgsmålet om han løb der? Løb væk? Nej, han løb, han står stadig sammen bag den samme busk. Er du sikker? Ja, nej, han løb der til venstre. Ja, han løber nu. Gør han ikke?
Ja. Hmm. Ah, han står bag den samme busk igen. Ja, plus ser han godt der. Jeg ved ikke, husk du kan range din til 200 meter eller sådan noget. Kan du? Ja. Åh, oh. Han står bag den samme busk. Jamen, vi skulle tælle op bål og alt muligt. Mhm. Ej, stop. Nå, jeg shaker ikke engang. Hvor var han henne? Han var sikkert på vej ud på øen, mand. Ja, måske. Åh, han står i den samme busk som før. Ja, ja. Jeg ved ikke helt, om vi bare skal tage skud, eller? Jeg tager skud på ham. Han flytter sig nu. Skal jeg prøve at få ham ned ved at lave friendly dance? Ja, prøv. Pas på, at jeg ikke skyder til dig. Han kigger til mig. Ja. Der er en zombie på vej om nu. Jeg løber lige hen lidt langs vejen her. Tjona, kan du få mig at have en plus på dig egentlig? Ja, ja. For jeg vil gerne prøve at løbe hele vejen rundt om nu flanker. Jamen jeg flanker hen langs vejen nu. Så flanker jeg langt op på bakken. Du har plus på ham der med zombien og på ham der, ikke? Sam, ikke rigtigt. Se zombien, den står i bussen. Åh, jeg har også en zombie på mig. Tag den lige ud med en økse. Ja. Zombien døde lige nu. Jeg tror ikke han har set mig. Så jeg hører en sammen med den anden. Den er der. Der er to. Jeg tager skud på ham. Er du klar? Ja. Jeg har ikke skud på ham. Bare skud på ham. Han har ramt i hvert fald. Løber han? Ja, han glider ned ad bakken nu. Han må være død. Har du? Ja, nice. Han glider, han glider der. Jeg lå nice, hen til ham. Men jeg er ikke... jeg er ikke sikker på, at han er død. Hvis han glider noget bange, så er han død. Okay. Ja, du løber forsigtigt hen til ham her. Jeg ser dig. Og jeg tror, han var alene. Han er sygt gear, han er. Han er en vest. Okay. Check pulse. No pulse and warm to touch. Okay, han er færdig. To gud. Kom og skud. Fæk. Han har en Mosin med long range scope og ghillie. Nej, ikke ghillie vel? Han er så meget en hacker ham her, mand. Og så meget det gear, han har. Kommer lige. Åh, oh, god.